Hvor sjovt tror du, det er at være 98 cm, når der er faldet 1 meter sne? Den sms-besked modtog en af vores reportere her til morgen fra Dan Jacobsen. Ham skal vi møde nu. Mød Dan Jacobsen. 98 cm mand mod 1 meter sne. Derfor var synet, der mødte ham i morges, mildest talt uoverskueligt. Ja, i morges, dengang jeg kom ud her, der var kun en meter ud, så var der sne op til brystkassen. Så løsningen var enkel. Jeg lukker bare døren. Jeg tænkte, jeg går i sengen igen. Men Dan Jacobsens chefer havde andre planer og dukkede op foran hoveddøren. De kom med skovlen, så stillede jeg mig op på skovlen. Så den ene af cheferne, han træk skovlen. Men jeg var så i hvert fald af nogle gange, fordi den var lidt glat. Så den anden chef, han holdt mig i hånden. Og så gik vi ellers bare, eller så blev jeg bare trukket ud af igennem alt det her sne her. Uden cheferne går det ikke helt så glat. Jeg har kommet igennem det, der var. Men alligevel er dommen hård. Lorte sne. Det må jeg nok ikke sige. At det er rimelig irriterende med alt det sne. Men altså især når ens ben de ikke er så lange, så de kan komme op over driveren, når man skal ud. Så det er lidt besværligt. Dan Jacobsen kom på arbejde, og da han kom hjem, var sneen på mirakuløs vis skovlet væk fra hans indgang. Hej Søren. Hej. Er dig, der har været så sød og rar at skovle med sne for mig? Ja, så skrev jeg fra Facebook, så bliver jeg nødt til at hjælpe dig lidt. Jeg kunne selv ikke komme ud og sne helt op til midt på brystkassen. Men baghaven er stadig dækket af den forhatte hvide masse. Er der så noget som helst godt ved alt det her sne? Nej, det er sgu ikke. Jo, hvis det falder den 24. december, så vi får en hvid jul. Det er da vist det eneste gode, det er ved det. Er der håb for Dan Jacobsen og os andre, Britt Dietoft, eller kommer der mere sne? Ja, der er helt klart håb, især for nogle.